Hej, og velkommen tilbage til episode 8 her i FIFA. Ja, vi skal til at spille en kamp mere mod Brighton. Ja, det er vi på udebane, så lad os da bare komme i gang. Og se, hvad det bliver til. Hvorfor skal vi spille 4-4-2? Jeg gider ikke spille 4-4-2. Jeg vil være eneste striker med en fucking cam bag mig. Nej, jeg gider ikke lave mig til driblinger. Fuck ja. Løb bare væk med bolden. Ah, dick. Ah. Ej, en kamp. Jeg står der. Min hjælp angriber. Kom så, drenge. Kom så. Dårlig start. Dårlig start. De pusser godt nok på, synes jeg. Hvad laver I? Mongoler? Lad os nu lige gå lidt mere offensivt til værks. Det går for langsomt. Ja, det var offside, tror jeg. Nå, det var sgu ikke engang. Toppen der, ja, perfekt. Det går for langsomt det der, altså. Når jeg beder om at få den, skal jeg fandme også have den med det samme. Det er sådan det, jeg laver min løb på. Jeg kan ikke lave min løb på, at de ligger og fjoller rundt, jo. Få noget fat på den bold, og bare få styr på en lille smule ting, altså. Nice lag. Hvad? Skruede. Det er det, det handler om. Åh, oh, breakdance. New moves. Bitches. Ej, og målmanden er helt blind. En kæmpe boss. Femte mål i hvad? Fem kampe, tror du det er. Det er sgu da meget godt. Så. Nu er det ikke mig, der skal presse resten af mig. Jeg forstår ikke, hvorfor resten af mit hold ikke gider at deltage i noget som helst, altså. Så kommer vi bare igen, fuck yeah, bitches. Oh yeah. Hvad laver resten? Prøv at se resten af mit hold, hvad fanden laver de? Hvorfor er der ingen, der er med? Jeg har ingen spillemulighed, jeg har kun skal skulle på mål. Ja, det er godt for, at jeg er lige lidt hurtigt, men så hurtigt er jeg sgu heller ikke, altså. Ham der. Nej, det går for langsomt. Det går simpelthen så langsomt, det gør, altså. For helvede. No, nice lag. Jeg tror, min computer er lidt småtræt lige nu. Kom nu, få styr på den bold igen. Vi skal op og score nogle mere. Jeg vil score nogle flere mål. Ah, kommer til det nu, der. Skulle bare first time den.
K. Nice, lad den rulle ud over sidelinjen. Udskiven Joshua King i stedet for Ben Marshall. Åh, oh, shit. Det vil man lave noget dumt. Det går for langsomt for... Store, udulige bøsser. Altså. Den skal first times for satan. Kraftedeme. Ref? Chris Bergman. Hvorfor skal det gå så langsomt, altså, drenge? Hvad fanden er galt med? Åh, nu falder man rating ellers bare, som den altid gør i slutningen af kampen. Jeg synes, det er utroligt, det er altid i slutningen af kampen. Lige så går den bare helt psychobits på mig. Så, hold op. Urgh, Mongolos. Hvis det er irriterende, at den... Ja, bare fordi du ikke laver noget i slutningen af kampen, om jeg så har scoret til 20-0, så vil jeg stadig gøre det her. King, så ud på fløjen, ud på vingen. Hvad fanden skal den der for? Mongolos. Hvad fanden skulle den helt derovre for, altså? Så scorer jeg i hvert fald ikke flere mål, det er 100%. Stille og roligt. Slut. 2-0, 2 mål af mig. Jo. Det er sgu da meget godt. Jeg skal lige se, hvad... Er det et championship, det her også? Det er det sgu. Det kan være, at lige har været op og kigget et enkelt år, og så røg ned igen. Lidt ligesom Silkeborg altid gør, sjovt nok. Hej, han lavede en aflevering korrekt, og han tabte den, ikke? Solid win, efficient 2-0, and I can see them carrying it on and winning again. Ref, hvad den takler mig, mand? Hvad laver I? Fed Mongolos, kan I så få styr på ham der nu? Tak. Videre fat på bolden, ja. Så op langs kanten. Lidt for optimistisk måske. Det går for langsomt. Hvad er det? Hvad fanden er det? Udulige bøsser hele bunden af. Oh shit. Jeg må se, jeg lå bare lurer på den anden. Ah, den er faktisk den der lige med øresigen lige sige puff. God takling der, drenge. Oh shit! He scored, he made the goal! I scored the goal, you know! Oh yeah! Jeg var også heldig, da jeg var på den rigtige side, og modspilleren, han prøvede at takle mig lige i øjeblikket, jeg får bolden, så han ikke får... Der, han ikke når at følge med mig, og så bare ellers lige forbi med bolden. Ja, en gang til. Det var 2 mål, første leg. Så skal vi lige fortsætte. Jeg skal også lige have gul kort. Et gul kort, kom så. Giv mig et gul kort inden. Undskyld, dommer. pause. 2-0. Det er sgu da lige før, vi ender med at vinde Premier League, det her, altså. Så skal bare lige op til Premier League først. Gider stillingen inden efterhånden, ja. Det må jeg lige tjekke bagefter, hvis jeg ellers husker det, hvilket jeg sikkert ikke gør. Bitch. Kom så. Give me the ball, you know. Someone get the ball. We need the ball. I need the ball. They don't need it, you know. Leeds, no. No. Uff. Hvad fanden skal jeg for mit spil lækker sådan i dag? Mit
Hvis videoen lagger, så er det bare fordi spillet åbenbart, så det godt kan lide at være gay. Nok lige trukket den dobbelt mere, så jeg kunne tage den ned i stedet for. Problemet bare, det er den der måde, jeg har fundet at nemmest at score på med, når med AI'sen her, fordi de er nogle komplet retarderede mongoler. At de ikke kan finde at lave indlæg. Hvis de kan ikke finde at løbe op langs siden, skal vi sige det sådan. Næh, jeg kan ikke komme forbi der. Jeg kan ikke komme fri. Skriver bare, at der spiller, mand. Jeg kan lige dommerne er fuldstændig ligeglad med, at jeg går og river en, der spiller, der slet ikke er i nærheden af bolden. Føler, han ikke ser det. Lige har haft lidt mere skru på den der. Så kommer Varane ind i stedet for Gestapo. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har lyst til at kalde ham Gestapo. Sådan det må nok ikke sige, så bliver YouTube bare sur og alt muligt andre. Det må man ikke sige sådan noget. Og hvis der er nogen af jer, der ikke ved, hvorfor det er, jeg siger, at man ikke må sige Gestapo, så spørg jeres forældre, de ved det højst sandsynligt. Der er sket nicht, som man vil sige på tysk. Og så siger jeg ikke mere. Jesus. Ref! Altså, fair nok, at han tager bolden, men derfor kan han ikke bare gå ind og slås mig i corneren, det er en grund, jo. Kraft elve, mand. Bunderøv. Så. Tag lige sammen. Kun et kvarter tilbage i kampen. Kom nu. Hvorfor har vi ikke scoret flere mål nu? Hvad er det? Ah, satans. Det var for den. Kom nu, giv mig så den bold, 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 bold. Nej! Udulige dommer! Målmand et eller andet. Offside. Skulle lige til at blive sur. Lad os nu gå offensiv, din åndssvage træner. Åndssvage manager, hvor er han kedelig. Ren. Parker bussen! Hvorfor skal vi parkere bussen? Hvad skal det til for? Der er ikke nogen, der gider parkere bussen. Det er kedeligt. It's a goal for Reading. It's been scored by Gareth McLaren. Something. Åh, oh, målmand. Åh. Oh. Tak, dommer. Nu skal du ikke stå alle mulige mærkelige steder. Nej, hold så op med at parkere den bus. Vi er fucking ikke Chelsea. Kan I så holde op med Pjat der? Ref! Jeg er sgu da ikke offside, mand! Ej, nu holder du kraftig med ref. Hvorfor skulle han også tage det der sidetræk, den store bøs? Lorte Varna, eller fandt det, du hedder. Satan, der var spukket. Så få nu lige styr på ham. Dommer, målmand, et eller andet. Hvem som helst. En eller anden. Kom, op med bolden. Hallo. Tom, målmand. Spark nu den bold op. Store bøs. Jeg skal nok gå lidt hurtigere, så jeg når at få bolden lige præcis før jeg kommer offside. Ja. Det var nok sådan cirka det, jeg bad om jo. Spark den ind i fødderne på modspilleren, og ikke op i luften henover. Nej, ikke spil til mig. Dum. Jesus Christ. Lad os nu spille offensivt, kære træner. Ref, seriøst lige inden. En eller anden giver mig lov til at spille offensivt, altså det er så kedeligt. Hvorfor gider han ikke aldrig være den, når han skal? Så har der fandme også været lige meget nu. Så spark den ud til mig, et eller andet. Giv mig bolden, på en eller anden måde. Slut. 2-2. Ja, 2-2. 2-0.
Jeg siger 2-2, fordi jeg er vant til at score 2 mål hele tiden. Jeg er så lille. Men clean sheet med til samlingen også, så det er sgu da meget godt. Jeg skal lige se, hvordan det går i championship. Jeg skal lige fortsætte til næste kamp. Spiller er stadig på dansk, holdes til hverandre. Så alle mulige bøsser. Kedeligt. Season. Åh. Blackburn Rovers, nice. Vi er oppe på 25 point nu. Nu ser vi mange kampe. Alle har lige mange kampe lige nu. Så det vil sige, hvis vi vinder næste kamp, og Sheffield og noget, som Ham ikke gør, så kommer vi op på 30. Så er vi over dem. Spændende. Nå. Det må blive næste episode i hvert fald. Men ja, det var i hvert fald den her episode her, så ja, vi ses næste gang.